Rebecca, hvem står egentlig i Europa stærkere i dag? Sådan helt overordnet, når vi kigger ind hen over sådan Europa-kortet, så står den nationale tanke og den nationale bevægelse langt stærkere, end den gjorde for 10 år siden. Som med alle andre kriser i EU, så kommer der altid sådan et svar. Så kom lige det eller ej, men der er klare politiske tegn på, at den her eurozone, vi i dag har set mest som sådan en nedskærings- og måske sådan lidt dansk strammer-zone, hvor det handlede om, at de skulle have i orden i husholdningsbudgettet, hvis de var med i den zone. Det begynder at ændre sig nu. Vi troede, at globaliseringen havde sejret. Men i løbet af de sidste år har vi set nationalismen på vej frem rundt omkring i Europa. Det undersøger jeg i EU mellem globalisering og nationalisme i en serie her på DK4. I dag er jeg i København på det gamle kommunehospital, hvor jeg taler med professor Rebecca Adler-Nissen. Jeg håber, I vil se med.